tage ud til Aalborg Stadion til oprykningskampen mellem AaB og Hobro i 1. division. Der skulle være solgt 12.000 billetter. Men der er ikke 12.000 herinde nu, men folk er også stadig ved at komme ind. Jeg har ikke tænkt mig at optage hele kampen. Det er der ingen grund til, når den sendes på tv, og højdepunkterne også vises på diverse platforme. Men jeg filmer lidt af stemningen. En lille smule af kampen. Her publikum, rejs jer, og så går det imod hele Nordjyllands hold! Sebastian! Rosenberg!
Det er lidt sjovt. Da jeg skulle købe billet forleden, der stod der, at der var stort set udsolgt. Der var 150 pladser tilbage. Og så læste jeg i går, at nu var alle sædepladserne udsolgt. Der var kun ståpladser tilbage. Men det er bare lidt mærkeligt, når der er to sæder ledige. Både til højre og til venstre, der er der tre sæder ledige. Så der kan ikke være helt udsolgt. Eller også er det nogen, der ikke kommer. Det ved jeg ikke. Men så skal man ikke købe billet, hvis ikke man gider at komme. Men det ser vi tit, at de siger, at der er udsolgt, og så kommer der 11.000, selvom der kan være 13.000. Men jeg tror heller ikke, der er mere end 10.000 lige nu. Vi kan også se på modsatte langside, at der er masser af ledige pladser, og der er nok mindst 300-400. Så det er lidt mærkeligt, hvorfor de melder udsolgt så. Er det for at lokke folk til at købe billetten? Eller er det fordi, at der er mange sæsonkortholdere, der bliver væk? Eller er det bare fordi, folk er længere om at komme ind? Det er lidt mærkeligt. Brug foran på et kontraangreb. Heldigvis skal OB kun bruge uafgjort i dag, så de kan da sagtens nå det. Der er 1-0 til Hobro efter 11 minutter. Jeg filmer bare nogle sekvenser en gang imellem. Men jeg vil lige sige, at OB, de har det lidt svært med Hobro. Jeg tror faktisk, de har tabt til den de sidste to gange, de har spillet. Kan det ikke passe? Men selvom det ligner en rimelig sikker oprykning, så spillemæssigt, så synes jeg, at OB, de hakker lidt. Det har de gjort i mange kampe. Det er sådan individuelle præcisioner, de lever på. Men det er også, fordi de har mange nye spillere. Så ikke altid sammenspillet, det er sådan helt fantastisk. Men det kommer formentlig med tiden, hvis de ikke skifter alt for meget ud på holdet konstant. De har det simpelthen svært med Hobro. De taber til den næsten hver gang. Ja, der skal meget mere tænding på for OB, hvis de skal vinde det her. Men altså, OB har jo ikke imponeret. De tabte til Fredericia sidste gang. Og så spillede de 3-3 i runden før mod Kolding. En kamp, som de burde have tabt. De skal nok rykke op. De mangler kun et point. Hvis ikke de får point i dag, så får de det næste gang. Men det er bare ikke særlig overbevisende. Det er udmærket dribblet.
så er der da håb igen. Og der fik jeg målet i kassen. Mathias Jørgensen har været et godt indkøb for AaB, købt ham fra Esbjerg og er topscorer her i foråret. Han havde på sig væk lige en glimrende redning. Jeg skal love for AaB at vågne op efter at komme bagud 2-0. Det var måske det, der skulle til. Sådan var det også mod Kolding. Oj! Overligger! De appellerer for straffe der. Ja, de har nogle problemer, AaB i forsvaret. Det er godt taklet, det der. AaB, det er det, man kalder et langt hold. Squadra lunga på italiensk. De er lidt for lange. Der er for lidt for meget afstand mellem kæderne. Og det gør, at der bliver for meget rum at spille i for modstanderne. Og derfor giver AaB simpelthen for mange chancer væk. De skal være lidt mere kompakte. Og det er ikke bare i dag, det er mange kampe. Og vi har set den tendens. Ja.
5 minutter før pausen. Vi har lige et frispark til her på brug her. Og den er god. Rammer stolpen. Så er de heldige i overben. Men hold op, hvor giver de mange chancer væk. Deres defensive fase er ikke eksisterende. Ja, efter et kvarters pause skal vi tage i gang med anden halvleg. Hurtigt 20 sekunder, eller 15. Ja, nu er der begyndt at regne lidt. Det har de også troet med. Men nu sidder jeg under halvtag, så gør det ikke så meget. De har også lovet regn sidst på eftermiddagen. Temperaturen er 16-17 grader. Måske er den lige dalet et par grader nu. Jeg tror, der var 17 grader, da kampen startede. Ja, den har Posavik nogenlunde styr på. Kæmpe chance der. Ah, det er en dårlig aflevering. De taber mange bolde op midt på banen, så endnu en kontra her til AaB. Ja. Der er det AaB, der har været bedst i første kvarter og anden halvleg. Godt mål, men den skal målmanden jo tage den der, synes jeg. Det er jo ikke særlig hårdt skud. Der er imod spiller chancer i anden halvleg. Ja, skal han ikke tage den, der sidder yderligt, men det er jo ikke særlig hårdt skud. Han sidder godt, men jeg ved ikke, om han skal tage den. Ja, både Pusavik og De Boer, de slipper masser af mål ind. Spørgsmålet er, om ikke bare de skulle have beholdt Theo Sander og sat sig på ham. Jeg siger ikke, at Pusavik og De Boer er dårlige mål, men det er de ikke. Men jeg synes ikke, de er bedre end Theo Sander, så vi skal da satse på ham, en hjemlig spiller.
det godt. Han skal så spil dog. Jeg er godt kommet tilbage af forsvaren der. Ja, får de slet ikke ramt på den der. Der er masser af muligheder for AaB stadigvæk kvarter tilbage. Den lokale helt, Heleniusen i stedet for Videl. Ja, så bliver nok noget med nogle lange bolde, når det er Helenius. Ja, de har chancer nok, men de kan ikke score i anden halvleg. Det er ringe frispark. Ja, oprykningsfesten, den er ved at fuse ud for AaB nu. Kun 3 minutter tilbage. Men efter spiller chancer, så har de nok fortjent uafgjort, men de skal score på de chancer, de har, og så lad være med at friere alle de chancer til Hobro. 5 minutter er der lagt til. Ja, der er tid nu så. 3 minutter tilbage nu, præcist. Det er vel ikke et lock punch nu, hvis det skal lade sig gøre. Ej, det er ringe indlæg, eller ringe hovedstød. Ja, han har lidt løs krudt, Helenius. Ja, AaB, de skal jo nok rykke op alligevel, men det er bare sådan lidt mat fornemmelse. Man havde lidt regning med, det var i dag, de skulle rykke op. Og nu bliver det så på udebanen måske i stedet for, og det er da ikke lige så sjovt. Så det er dumt af dem, at de ikke afgør det i dag. De har haft masser af chancer. Men lever endnu. 2 minutter tilbage. Ja, så er det sidste minut af tillægstiden. Jeg tror ikke, de kan nå det nu. Især med den samme indsats, vi har set fra dem. Ja, de har da lige den sidste chance nu, måske. Der har simpelthen været for mange tekniske fejl fra AaB i anden halvleg. Mulighederne har været der, men de er ikke gode nok i udførelsen. For mange fejl på den sidste ende af banen. 25 sekunder.
Men det var noget en fuser fra AaB. Kendte ikke deres besøgelsestid. Men tillykke til AaB. Disillusionerede folk på vej ud af Aalborg Stadion efter oprykningsfuseren mod Hobro. De rykker op og alligevel, det er jeg sikker på. De skal kun bruge 1 point af de 4 eller 5 kampe, de er tilbage. Det er en formsag, men de viser jo ikke ligefrem Superliga-klasser i øjeblikket. 1 point i sidste 3 kampe og en forsvarsfase, der giver alt for mange chancer og mål væk til modstanderne. Og hvis man skal gøre sig i Superligaen, så er der ikke råd til at give så mange chancer væk. Det er ikke så meget AaB's offensiv spil, der er bekymrende, fordi de scorer jo altid. Scorer også 2 mål i dag, det er egentlig okay. De kunne også sagtens have scoret 3. Men det problemet er, at de giver simpelthen så mange chancer væk. De mangler noget organisation, synes jeg. Kæderne er simpelthen ikke kompakte nok. Men der er også uro på træner foran, de lige har skiftet træner, og de ved heller ikke, hvem de skal have næste år og sådan noget. Så det skal de have styr på, hvis de skal klare sig i Superligaen. Kan finde ud af, hvilke spillertyper skal vi have, hvordan skal vi spille, hvilken træner skal vi have og sådan noget. Og jeg mener, truppen er okay, der er mange gode spillere, de fungerer bare ikke helt som hold, selvfølgelig skal der skiftes lidt ud. Der er nok lige nogle spillere, der måske ikke er helt gode nok til Superligaen, men overordnet set tror jeg ikke, det er så meget truppen, der er problemet. Det er mere måske, man ikke er samspillet nok, og så mangler der lidt idé om, hvad man egentlig vil, og hvordan man vil spille. De virker sådan lidt planløst, synes jeg. Men slut her fra Aalborg. Det regner lidt nu, men ja, nu skal jeg ud og have noget aftensmad. Og igen, 10.000 tilskuere. Der var solgt 12.000 billetter. Vi har set flere gange her på Aalborg Stadion i år, at der er færre tilskuere end det antal billetter, der er solgt. Jeg ved ikke, om folk bare bliver væk, eller om de ikke er helt ærlige om, hvor mange billetter, der bliver solgt. Om det er for at lokke folk til stadion, de siger, der er udsolgt, og så er der slet ikke udsolgt alligevel. Nå, det er en anden ting. Slut herfra.